Den 25. maj stemmer Danmark om den fælles patentdomstol. Hvad taler for, og hvad taler imod? Er det en god eller dårlig idé med en europæisk patentdomstol, og hvorfor? Jeg synes, det er en glimrende idé, frem for at man ansøger om patenter fra land til land til land, som det har været vanen hidtil og kravet hidtil, at man så finder en enhedsløsning på patentproblemet, sådan at patentet gælder i alle lande på én gang. Det tror jeg er en fordel for erhvervslivet, også herhjemme. Og også især for de små landes erhvervstiltag og nye idéer inden for det danske erhvervsliv.